Yes, så jeg har så valgt at tage opgave 13, som handler om den her handelsskole, som har fået installeret sådan en kaffemaskine, hvor i kantinen de ønsker at få sådan et overblik over, hvor mange der egentlig bruger den her kaffemaskine. Så I kan se heroppe, eller du kan se heroppe, jeg har lavet en lille tabel. X det står for observation, H det står for hyppighed, stort H, summeret hyppighed, F frekvens, stort F, hvad der er summeret frekvens, og så står kvartilsættet herude. Så opgave A, bestem middeltallet. Middeltallet, også kendt som gennemsnittet, det har jeg taget ved at sige 0 gange 20, eller 0 gange 20, eller 0 gange 40, fordi det er antal observationer i alt, divideret med de 100 elever, der nu går på skolen. Og det giver jo så 0. 20 gange 1, det giver også 0. 20 gange 2, det giver 40. 30 gange 10, det giver 30. 28 gange 4, det giver 28. Og 15 gange 3, det giver 15. Det giver så 133 i alt, divideret med 100. Det giver 1,33 gange. Det vil sige, at hver elev gennemsnitligt bruger den 1,33 gange. Ja, så B, det er medianen. Der har jeg så taget den summerede frekvens for så at finde medianen. Og medianen, det er jo der, hvor at den summerede frekvens første gang rammer 50 eller over 50, hvilket i det her tilfælde er allerede ved 1. Det giver god nok mening, fordi det er 20% af alle, der allerede der bruger kaffemaskinen. Og det er jo 40%, der overhovedet ikke bruger den jo, så det er jo også første kvartil der. Typetallet, det er her 0. Det vil sige, der er 40 elever, altså 40%, der bruger kaffemaskinen 0 gange. Kvartilsættet, det har jeg så lavet heroppe. Første kvartil, det er allerede ved 0, fordi der er 40% af dem alle sammen, der overhovedet ikke bruger den. Det vil sige, at det er allerede 40%, der det er over 25, så derfor er første kvartil her. Det samme gælder for medianen. Der rammer vi 60, det vil sige, det er over 50, så derfor så er medianen der. Tredje kvartil, det er første gang, der rammer over 75%, og det er heroppe ved 80, og det er allerede der ved 2. Ja. Den sidste, kvartilafstanden, den har jeg så taget ved at tage det tredje kvartil og minus det med det første kvartil. Det vil sige, at i det her tilfælde, så er det så 80, det er fordi det er tredje kvartil, minus 40, fordi det er det første kvartil. Det giver så 40, så det vil sige, at kvartilafstanden det er 40 i alt. Ja, det var så min gennemgang af opgave 13 på side 305.